Og så tager jeg lidt ved siden af her, fordi nogle af dem, de kører sådan lidt i blobs. Ja, de kører ikke hele tiden. Her er vi 550, som lige har haft en lille aktivitet, og herover har vi 568, som også lige har lavet en lille blob. Der kommer en til der. Så herover har vi 500, og den kommer også sådan en gang imellem. Lige nu skal der ikke det hele store. Hallo. Nå, men så tager vi lige stjernen i vores samling her. 575. Og det interessante ved den er jo faktisk, at den allerede i går aftes, da jeg havde båret ind, efter vi var færdige med at brygge, så var den allerede i gang. Det er jo lidt vildt. Nå, tilbage til 500. Den er altså i gang, vil jeg sige. Men der er ikke meget knald på endnu. Jeg har set den køre bobler ud. Men jeg spekulerer på, om der kan være for meget vand i. Kan den så stå og sive en anden vej end gennem gærrøret? Nå. Men jeg tror nok, der skal være gang i den, fordi som sagt, så har jeg set bobler fra den. Den er bare sådan lidt ustabil.